Hvor I bare hygger, hvad piger? Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal. Hvem tror I, der skal sove her igen? Det skal Malle og Fia. Hej! Hej, skat! Jeg var over at hente Holly i SFO'en, og så spurgte Sofia med om de må komme med hjem. Og ja, ja, Sofia spurgte, men Malle ville også gerne med hjem. Så nu skal vi til at spise noget lækker pizza, og så skal pigerne sove her, så det skal nok blive super hyggeligt, ikke skat? Åh, hvor vi hygger, piger! Er det dejligt med pizza? Ja. Og pommes frites? Ja. Og Maja og Sofia skal sove her igen? Ja. Hvad, Sofia? Hvor er det hyggeligt, hva'? Mm-hmm. Er Maja og Sofia gerne lige vil med hjem? Hvor I hygger, Sofia og Holly. De elsker at lege med mudder. Hvad for nogle mudderkager har I lavet? Men I elsker bare at lege med mudder, I to? Ja. Yeah. I gør det vel? Ja, men der er det næsten hver eneste dag. Ja. Men det er dejligt, I hygger, piger. Ja, det synes jeg også set. Så kan vi jo gå ind om lidt og spise noget is og noget slik. Ja. Det er jo fredag. Ja. Det er det selvfølgelig. Da. Og det er da hyggeligt, at vi alle skulle sove her. Ja, og vi skal ikke gå klippe. Nej. Ja, det kan jeg godt se, at den begynder at være lidt. Jeg er allerede modig, og det kan jeg nødt til at se i vandet. Mm. Sofia, der er ikke engang noget vand i. Jeg har heller ikke fundet noget vand i. Er det, så, er det, bare, er det sand, I har taget fra sandkassen, og så har I puttet vand i? Nej, vi har bare taget det, vi har lavet. Jeg tager noget af det her og putter ned i, og det er det, jeg har lavet. Men jeg må ikke bruge det hele, fordi jeg prøver også at få noget op, fordi at jeg må ikke tage det hele i, fordi hvis jeg tager hele det der, jeg har puttet op, så lige om lidt har jeg ikke noget tilbage. Men det er okay. Okay. Jeg vil bare lige tage lidt af det. Okay. Og så drejer jeg rundt, og så må jeg bruge mere af det. Okay. Jeg elsker min baby. Og jeg har det noget vand, så jeg må låne igen, fordi der ikke er noget vand, som jeg kan. Okay, det får her til. Det er til min suppe. Dejlig suppe. I er så søde, piger. Nej, vi er. Jeg skal bare lige have... Holly, hun har flere skulder end mig. Nå. Ja, prøv det. Jeg har 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og jeg har 1, 2, 3, 4, 5. Wow. Og jeg har 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wow. 1, 2, 4, 5, 6. Nej, jeg er også 2. Der står under. I hygger, hva'? Ja. Ja, det. I hygger, piger? Ja. Jeg har lige været hen til noget slik og noget chips til jer. Så skal I bare hygge, Nykke. Det ser virkelig hyggeligt ud, piger. Godmorgen, Pia! Godmorgen! Har Nathalie lavet lækker morgenmad og pandekager? Ja! Hvor lækker! Man må godt tage tre. Man kan starte med en, og så må man... Eller man må også godt starte med... Man må også godt starte med to, ikke? Det gør jeg. Der er sukker her. Ej! Og så er der en... Det her ligner et nital! Ja, det ligner faktisk et nital. Ja. Og så er der også sådan noget her, så I kan lave kakao. Hvordan åbner man? Hvordan åbner man? Der er også
noget, så I kan lave kakao? Hvor I bare hygger, hva' Pia? Åh, I er gode til at hoppe, Pia. Hvorfor har I købt en lille trampolin? Men det er fordi, der er ikke rigtig plads til en større en i den her have. Nej, jeg har købt plads til et æbletræ der. Et æbletræ? Laver I mudderkager igen? Ja. Så kan du sige, hvis de vil se en hel video, hvor I laver mudderkager, så kan de hoppe ind på din kanal. Hvis I danser en hel mudderkager, så må I danse ind på min kanal og se den helt. Og du hedder Holly Book. Ja. Hvad spiser I? Skildpadis? Ja. Ej, hvor lækkert. Så har jeg lige lavet frokost til pigerne, og I tager bare piger. Ja, hvor ser det lækkert ud, Nadia. Ja, Det er Susanne, der sidder her. Bare kald mig Sanne. Og min mor er kommet for at hente pigerne. Ja. Men I skal have lov at spise en af de gode mad. Jeg synes, det er sødt, du lige har lavet mad til dem. Selvfølgelig må de lige spise en mad først. Ja. Hvad laver du, skat? Var det hyggeligt at have Malle og Pia på besøg? Ja. Det var godt. Nu er de store. Ja, de er lige blevet hentet af mormor, ikke? Ja. Og morfar er oppe i bilen. Ej, jeg tror morfar var derhjemme, skat. Det tror jeg faktisk. Husker du? Ja, men mor vil se mig. Kan du godt kravle op den vej? Ja, jeg har fået den her, og fået den her, og så... Wow! Au! Til P, ja. Og så vil I se mig rundt hjem, så der vil derhen. Ja. Vil I se derovre? Ja. Det ved jeg ikke, det må da være dig, Sofia, der har taget perlerne derud. Ud? Ja. Det hedder en. Det har vi ikke. Nå, okay. Ja. Okay. Det er en anden. Ja.
Nu. Nu. Ej, men det var ikke det. Når jeg kigger på Mason. Okay. Når jeg kigger på Mason.